Jeg synes, det er enormt mærkeligt, at Stig er i stand til at slukke for sin krop, så han bruger mindst mulig ilt og kan holde vejret så lang tid, så alle andre vil være døde. Men det er sjovt nok ikke den eneste, der synes. Igen de sidste par år, så har man testet Stig i en hjernescanner, for at finde ud af, hvordan det kan være, at hans krop og hjerne er så mærkeligt indrettet, at han kan holde vejret så abnormt længe. På Aarhus Universitetshospital har Christine Schylling igennem en årrække forsket i Stigs hjerne og iltoptagelse. Vi troede jo, at når Stig holdt vejret i 7 minutter, at så ville han komme til at lide af svær iltmangel. Jeg var vant til som læge, at hvis man mangler ilt, at så er det et stort problem for hjernen. Men når du så har proppet Stig ind i scanneren derinde, kan du se så, hvordan det påvirker hans hjernefunktion? Hvad får du ud af scanneren? Vi lavede 2 forsøg, hvor Stig holdt vejret i næsten 7 minutter hver gang. Og i begge forsøg, der undrede det os, at han faktisk holder sit iltniveau meget højt i blodet meget længe. Det er først til allersidst, det sidste 1,5 minut, hvor man begynder at kunne se i hans blod, at han bliver påvirket. Men hvis kroppen ikke får noget ilt, er det ikke farligt? Jo, det er meget farligt. Det er faktisk noget af det allerfarligste, man kan blive udsat for. Hjernens celler er ekstremt følsomme over for iltmangel, og derfor så er det selvfølgelig ekstremt farligt at mangle ilt. Vi lavede så også nogle scanninger, som man normalt bruger til folk, som har haft blodprop i hjernen, for at se, om der er tegn på, at der har været iltmangel i hjernen. Og der ser Stigs hjerne fuldstændig normal ud. Man kan således ikke påvise, at Stig har nogle skader af iltmangel efter de her mange år som fridykker. Men er det fordi Stigs krop er anderledes bygget op end din og min? Måske, jeg ved det ikke. Jeg ved, at det er noget, man kender fra dykkende pattedyr, at de kan få flere røde blodceller fra milten og ud i blodbanen, og derved kan øge deres iltbærende kapacitet. Det ved jeg ikke, hvordan han gør. Vi har ikke på nuværende tidspunkt nogen forklaring på det. Man kan måske synes, at vi har bevæget os en lille smule væk fra vores emne om ekstremdykning. Men det, at videnskaben ikke rigtig kan forklare, hvad det er, der sker inde i Stigs krop, når han kan holde vejret, det fik mig til at tænke på noget. Der er nemlig en gren inden for videnskaben, som arbejder med den teori, man kalder vandabeteorien, som går ud på, at vi, altså mennesket, er en slags abeart, der er beregnet til at bo på strandene og jage i vandet. Det har så knebet lidt at bevise den her teori, fordi man ikke har fundet nogen fund, der sandsynliggør det. Men det har vi jo nu, ved det, at Stigs krop fungerer som et vandlevende pattedyr. Vi har bare ikke rigtig adgang til den knap, man skal trykke på, men det har Stig. Tænk, hvis vi i virkeligheden er sådan et vandlevende pattedyr, som er beregnet til at kunne holde vejret rigtig, rigtig lang tid. Måske har vi med de her eksperimenter med Stig fundet the missing link, som videnskaben har manglet. Derfor så er jeg taget op på Zoologisk Museum her for at snakke med en evolutionsforsker, som ved rigtig, rigtig meget om det tidspunkt, da vi holdt op med at være menneskeaber, men begyndte at blive menneske i stedet for. Måske vil han synes, det er interessant at høre, at vi har bevist vandabeteorien. Det er den her slags teorier, hvor man ligesom vil forklare alting med én ting. Og det ved man godt i videnskaben. Det er sjældent tilfældet. Men sådan som Stig bruger sin krop, kunne det ikke tyde på, at vi måske var beregnet til at kunne holde vejret meget lang tid og jage i vand? Nej, fordi alle dyr gør det. Altså, der er ikke et dyr, der ikke har en dykkerrefleks. Hvis man kaster vand i hovedet på hvilket som helst dyr, som sagt, som man har eksperimenteret med, så har de nøjagtigt samme adfærd. Trækker vejret ind så hurtigt de kan og holder det. Fordi at de ved, at nu kan der gå et stykke tid, før jeg kan trække vejret igen. Vi ser det hos alle dyr simpelthen. Så det, at Stig har vist, at vi sikkert alle sammen er i stand til at kunne holde vejret meget længere tid, end vi tror, det har ikke noget som helst at gøre med, at vi har været vandaber. Det er altså en meget ældre teori, eller hvad? Jeg tror virkelig, vi snakker om gamle ting. Og så snakker vi altså om nogle helt andre dyr. Du vil ikke engang vedkende dem som familiemedlemmer i dag. Okay, der er ingen Nobelpris, eller der er ingen videnskabelig opdagelse. Stig er bare god til at bruge sin krop, og god til at træne den. 19! Big smile. 1940. Timekeepers, be ready. Slap af i nakken, Stig. Lige et par sekunder mere, det kan du godt. Ja, du nærmer dig 20 minutter. 55. 58.
20 minutes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10. Flot. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Hold kæft, det er vildt, mand. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Ja, har egentlig ikke lige følt, det var den bedste start her i morges. Der var ret meget renden rundt over den kamera og så videre, men da jeg lå i vandet, så havde jeg det simpelthen så dejligt. Så Du havde det dejligt? ja, jeg kigger lidt på hajerne og ligger og luner mig med. Jeg elsker at ligge og holde vejret, ikke? Jeg synes, det er sjovt, så jeg havde faktisk sådan, jeg lå og hyggede mig lidt, og så kommer der en masse mindre gode oplevelser. Så jeg lå og kørte sådan en masse positive små historier igennem. Tingene bliver meget kraftige for mig, dufte og sådan alle sanserne bliver styrket. Indeni, jeg er slet ikke her og holder vejret, jeg sådan tænker på måske barndomsmænd eller folk, jeg holder af og så videre. Der kommer dufte og lyde og farver bliver meget klare, de står sådan meget skarpt i mit sind. Så går tiden jo hurtigt, ligesom at se en film. Efter 17 minutter kunne man sige, så begyndte du at få trækninger i maven. Ja, de kommer omkring 15. Det er, at den begynder at sige, hallo, skal du ikke til at op, nu er der ikke så meget ild tilbage. Ja. Og så er der også det her med kuldioxidniveauet, det vokser. Det her restprodukt, vi laver i kroppen, CO2, men det kan jo ikke komme ud, når man ikke puster ud, så de sender også nogle signaler til hjernen om, nu skal du vist til at trække vejret. Så det er klart, at man skal kæmpe til sidst, og man skal give sig lidt, og ja, altså holde roen, og det er jo det, der er det spændende i fridykning. Man skal bevare sin mentale ro, samtidig med kroppen, den arbejder meget hårdt imod, og det er det, der er så fascinerende. Men du er jo ikke engang forpustet nu. Nej, men det er man ikke normalt, når man holder vejret, hvis man gør det rigtigt. Og kroppen... Det er noget, folk bilder sig selv ind, hvis de holder vejret, så kommer op. Det er noget mentalt, det er ikke noget kroppen den kalder på, det er noget hovedet den siger, det er sådan en slags fobi eller en angst man har, så det kan man hurtigt lære at komme ud over, hvis man træner med de rigtige folk. Men alt i alt så er det faktisk en fin oplevelse, og jeg var også godt presset af det sidste, men stadigvæk ro på at kunne smile lidt. New world record. Thank you. Tak for det. Fuck, det var bra.